Halløj! Kæft, hvor er det godt, mand. Som I nok kan se, så går jeg simpelthen midt uden skov. Æggabener. Og så tænker I, Albert, hvorfor fanden går du uden skov? Jo, det skal jeg fortælle jer. Som mange af jer nok ved, så er IQ simpelthen flyttet i et kæmpe hus. Og jeg har skrevet lidt rundt med ham, om jeg kunne komme og besøge ham. Og ved I hvad? Det blev sgu i dag, mand. Yes! Kæft, hvor er det godt. Jeg har glædet mig vanvittigt. Og de bor herude i en skov. Jeg synes det er svært at finde. Men altså, jeg må virkelig sige, de bor fandme øde. Kæft, hvor er det svært at finde, mand. Prøv lige vent, det kan godt være huset er her. Jeg aner ikke, om det er det. Det kunne godt være det, jeg aner det ikke. I ved, jeg ringer lige til IQ, inden man bare bræser ind i et hus. Jeg aner ikke, om det er det. IQ tager den sgu ikke, jeg ved ikke. Det må næsten være det, ikke? Altså, det skulle meget gerne være det, han står ved der. Det ligner sgu da. Gør det ikke det? Men altså, han ved jo godt, jeg kommer i dag, mand. Anders! Så er manden her! Anders! Prøv at kigge, det ligner sgu da fuldstændig. Altså, skal jeg bare gå ind, eller hvad? Ja, han er vel hjemme, ikke? Men I ved også, altså mig og Anders' forhold, det er meget specielt, fordi vi har lavet YouTube i lang tid. Og nu er manden kraftedeme flyttet i eget hus, ikke? Der skal fandme ind og laves nogle videoer og hygges i dag. Jeg har fandme glædet mig. Altså, det er ikke fordi, der er nogen drinkklokke eller noget. Jeg kender Anders, vi går sgu da bare ind. Hallo? Det ser sgu da bare godt ud, mand. Hold da Hallo, Anders? Anders? Hvad satan, mand? Hvad så? Har det godt? Ja, for fanden, mand. Det her er IQ's gode ven, Slim Timmy. Ja, hvorfor? Jeg skal over og besøge IQ. Nu? Kæft, de har god rumklang herinde, mand. Ja. Altså, hvor fanden er manden? Er han ovenpå, eller? Nej, de er udenfor at køre. Morgen skal jo køre supercross her i weekenden. Vidste du ikke det? Nej. Morgen skal køre. Morten? Hvem er... Morten, det er produceren, ham der laver musik. Nå, men det er sgu da lækkert hus, mand. Er de oppe og lave musik, eller? Nej, de er ude i skoven. De er ude og øve til supercross. Okay, de er ude i skoven? Så det er jeres skov derude? Ja. Alt det er jeres? Ja. Hold da. Ved Anders godt, at du er? Ja, det ved han godt. Morten, han skal jo køre supercross i morgen tidlig. Nå, så de er ude og køre der, eller hvad? Ja, de er ude at træne. Okay, skal vi lige, jeg går lige ud til dem? Ja, ja. Nice, mand. Men det er fandme, altså, det er et stort, lækkert hus. Kæft, hvor vil jeg gerne bo her. I har ikke plads til flere? Det sidder jeg ikke. Men nogle gange, jeg sidder over på mit vand, så står. Okay. Der kan man bare se, du. Sådan er det, når man bor her i Jylland, så er man sgu ud og køre cross. Altså, det er sgu ikke. Kan I høre det? Prøv at høre. Det er jo bare som man gør i Jylland. Når man er i Jylland, så kører man lidt cross ude i den store have, man har. Haha. Kæft, jeg gad godt have sådan en stor have. Anders! Anders! Jeg har aldrig nogensinde prøvet at køre på sådan noget cross før der. Det kan da være, jeg kan få lov. Der kommer... for satan, mand! Hold da kæft, drenge, mand! Fuck, det var godt, det der, mand! Hvad sagde den alvor? Hvad laver du? Hvad så? Kæft, I kører derudad, mand. Det er sgu da bare drengene. Så drengene skal ud og køre cross. Hvad så? Ej, jeg har glædet mig til i dag, mand. Og det er så lækkert hus, du har fået. Det er spitzelklasse. I dag. At hvad? Vi er lige ved at øve til noget supercross, morgen skal køre her i weekend. Hvad? Det var ikke i dag, du skulle være her jo, faktisk. Jeg skrev dig til dig, jeg kom nu. På hvorhen? På Facebook. Jeg har ikke sagt noget til mig. Jeg har sgu ikke set nogen Facebook. Det er problematisk, fordi jeg har ikke tid til sådan lige at tage mig af dig. Mig og morgen har faktisk ret vigtige ting, der lige skal køres. Hvad? Hvad har du planlagt? Jeg havde bare tænkt, at vi skulle filme lidt video og hygge og sådan noget. Det tror jeg ikke, vi kan. Prøv at høre, hvad med, at jeg tager med i morgen, og så bliver der bare hæppet? Er det kørt worldwide? Er det hvad, du kører? Det er kun Danmark. Vi skal køre supercross ind i Herning i morgen. Ja. Men det bliver sgu, så kan jeg komme med, eller hvad? Nej, det kan du ikke rigtigt, for vi sidder i sådan en loge for dem, der kører, så når vi kan ikke rigtig have nogen med. I skal huske derude, at I skal respektere motorsport, fordi det er fandme vigtigt. Så det er sgu stolt af, at du går og laver, Morten, det der. Det er crazy. Men altså, det bliver sgu da godt. Altså, kan jeg køre med, eller hvordan er det, drenge? Nej. Du bliver nok nødt til lige at... Bare lige... Kan jeg lige stå her, og så er det også til... Det ser vloggen, at vi filmer, at I kører. Hej, vlogge. Det er også hyggeligt nok, at du har taget det med os. Jeg kan da bare stå, kan jeg ikke? Kan du ikke stå her til siden, så? For han kører sådan lidt vildt her. Jo, altså, jeg respekterer motorsport, jeg skal nok passe på. Så er der også bare traktor. Det bliver sgu da hyggeligt alligevel, mand. Ja, ja. Er han virkelig så pro til at køre? Morten er fucking pro, han har kørt hele sit liv lige siden han var så lille her, faktisk. Okay. Det er derfor, det er så fucking vigtigt, Albert. Det er også pisse hyggeligt, at du er her, men det er bare... Du, nogle gange så har man bare ikke altid lige tid, jeg drukker. Jamen, nu er jeg her, nu hygger vi. Ja, ja. Det er fedt nok, det skal også blive hyggeligt, bare du går i vejen. Så sker det, mand. Yes! Du ender med at komme galt af sted. For satan, det er godt, mand. Hallo drenge, nu er jeg kommet til Jylland og det hele. Kunne jeg måske ikke få lov til at prøve? Du kan prøve den der. Altså traktoren? Ja. Yeah. For real, altså må jeg køre... Det kører ret hurtigt. Må jeg køre i traktor? Ja. Er I sikre? Så er vi sgu da rigtigt på landet, mand. Og det, hvor er det bare start? Det ved jeg ikke.
Jeg har aldrig kørt. Jeg kørte. Det er derfor, du må sidde i den. Den kører slet ikke. Så jeg kommer ikke til at køre. Kan jeg prøve crosseren? Kan han det? 100. Det kan du godt! Ja, for satan, mand! Men hvis det ender, jeg tager ikke nogen forsikring eller noget, altså det er eget ansvar. Ja, ja. Så skal jeg helt crazy. Ja. Ej, ja, jeg har, altså jeg har ikke engang kørekort, drenge. Det er lige meget. Nu gør det, Albert. Nu har du det, ja. Jeg falder jo. Tak. Så er jeg sgu da klar. Altså nu ved jeg, at sådan noget motocross, der skal man være forsigtig. Mm. Er du sikker på, at jeg kan? Det kan du. Så hvis jeg brækker benet, hvem ved? Ah! Ja, ja, der sker ikke noget. Hvad siger du? Koblen, vi har det brugt her. Albert Dyrlund. For satan der, så er vi sgu da i Jylland. Gas, gas, gas. Hop, hop. Det er fucking spild af tid, at han skal køre rundt på den. Vi er fucking træne jo, mand. Jeg mangler flere timer. Albert har bare ikke situationsfornemmelse. Nej, det har han godt nok aldrig haft. Men jeg tænker bare, at vi smider ham af, og så kan han få lov til at tulle lidt rundt indenfor, og så kan du køre igen. Og så kan det godt være, at jeg lige bliver nødt til at gå med ham, og lige sørge for, at han ikke ødelægger et eller andet. Det kan nemlig tit ske. Tror du, han er gået ud hernede? Ja, han er sikkert. Selvfølgelig gik der ikke så længe, inden han gik i stå. Hvad så, Albert? Hvordan var det? Du har ødelagt den, vel? Jeg kunne lige se, at du havde fucking ødelagt den, mand. Dreng, den kan ikke starte ved at lave den. Hvad har du lavet? Er du ikke bare... Du skal have den med til Herning, jo. Ja, vi skal fucking bruge den, hvis du... Altså, for helvede, Albert, det... Den kan godt, ikke? Det ved jeg ikke. Det skal den kunne, kan den ikke? Kan den? Altså, jeg kørte bare rundt i svinget. Den kan. Der var du virkelig heldig, Albert, fordi vi skal bruge den der nu. Ja. I morgen. Men altså, synes du ikke, jeg kørte godt? Jeg klarer det da okay? Jo. Ja. Skal vi gå ind, eller hvad? Tænker, at vi lige går ind, så kan jeg lige vise dig rundt derinde. Jeg er faktisk blevet ret fedt indenfor. Jamen, jeg har ellers set lidt af det. Jeg har ikke lagt noget op endnu. Jeg gik ind i huset. Har du været indenfor allerede? Hvordan kunne du komme ind over? Det er Ulvegrotten. Tag de store fanfare for! Velkommen til! First grade matches! Så er det der? Ja. Det ser godt ud, mand. Jeg har jo allerede været her, jo. Men det er simpelthen jeres store hus. Ja, ja, ja. Lad os gå derind. Lad os gå ind. Her er huset, eller hvad? Kæft, hvor er det godt, mand. Ja, okay. Har du set vores perlelysekrone? Så er der perlelysekrone. Ja, det ser godt ud. Det gør det ikke. Hvad vil du gerne se? Men sofa. Sofa? Så alle de skulle prøve at komme ud og lægge sig i den her sofa. Skal man prøve at lægge sig? Sådan der, Albert. Prøv at komme og lægge og nusse lidt. Ej, det er sgu dejligt, at jeg måtte komme alligevel, mand. Jeg har glædet mig. Det var sgu hyggeligt, at du kom, Albert, det synes jeg. Og så fik vi prøvet crosser. Kæft, det var crazy, man. Du var fandme god til det. Synes du? Ja, det var okay. Tak for det. Men lad os komme og se noget mere, end det her, det bliver akavet. Ja, okay. Ja. Jeg kan stole her. Så er lamper. De er meget unikke, jo. De her lamper er faktisk ting, som er fundet i Indien. Den er lidt mere ramponeret. Men jeg er ikke to af de her lamper, der er ens. De har hængt på toiletter rundt omkring i. Ej, nu har jeg altså set mange hus, og jeg vil virkelig sige, det er en af de flotte, det her. Det er det sgu. Tak. Vi er også rigtig stolte og glade af det. Så er det bare køkken her. Vil du have noget hyldest? Jeg elsker hyldest. Hyldest? Ja. Jeg kan godt flexer den helt ind her. Men det der er sjovt, det er faktisk så... Guldski? Ja, alle vores bestik er faktisk guld. Only the finest wares. Så der er... Man kan godt høre, at pappa han er sgu blevet milliardær, mand. Det hold nu kæft, mand. Altså kæmpe hus og guldskier. Hvad, Albert, skal du have... Det vil jeg gerne. Hvad er det, der kigger i dine bukser? Hvad er det? Fire stykker, så er du klar, hvad de koster? Albert, du bliver simpelthen nødt til at være ordentlig. Du kan ikke røre ting, og du kan ikke flytte ting. Der er nogle regler, man bliver nødt til at holde her i hytten. Ja. Fedt. Godt. Hej, mand. Kom så. Du må vise dig spadet. Har I spag? Selvfølgelig har jeg spag. Prøv at høre. Jeg vil fandme... En eller anden dag, så er der sgu mig, der har sådan en kæmpe hus. Albert, det skal du nok få en dag. Se, man ser der. Skal vi spag i dag? Så er der spag. Kan vi det senere? Det tror jeg godt, vi kan. Jeg har sådan nogle bath bombs. Og det her, det er Slim Jimmy. Pop fra Kølbo. Kom, skal du også sige hej til? Ja, vi har allerede hilset på hinanden. Hvornår? Lige da han kom. Jeg fucker jer op, man! Kæft, det er crazy. Jeg har ikke selv godt for det. Nu vil pappa lige lave en dance. Lav noget dance, stå den. I just got a little bit on the rhythm. Ægte guldbord, det har her, ligesom... Vi skal have noget mad, nu den lammer herude. Jeg tænker, vi skal have noget tun. Vil du gerne være rigtig, rigtig jyde, eller hvad? Ja, ja. Er du kommet for at lære the ways of the Jew? Ja, jeg er kommet for at lære. Okay, så skulle han næsten have en skylde bølle. Ja, det skal jeg. Ja. Kunne det ikke være fucking grineren? Hey, Albert! Skylle bølle? Ja, en skylle bølle. Hvad er en skylle bølle, dreng? Det får du se efter med. Det har alle prøvet det, der har været her, eller? Ja, alle har forsøgt også for en skylle bølle. Okay, så alle, der har været her, får skylle bølle? Alle og en. Det er lidt i stedet for at bede til Gud. Jamen altså, så må jeg vel bare få en skylle bølle? Det synes jeg. Men skal vi lige spise først? Lad os spise først, yes. Nå, Albert, hvad synes du om huset og din experience herude? Altså, skal jeg være ærlig? Ja tak, det er altid bedst at være ærlig. Jeg synes, det er spitze klasse.
Husk egentlig at abonnere, hvis I ikke har gjort det endnu. Husk at abonnere, hvis I ikke har abonneret Albert Dyrlund. Se hvor fuck det blev. På Eat Bread. En djævel er nået langt til gerningsstedet. Så er det vist slået klik for ham. Det går med dig, Albert. Hello, du skal op og have, have dit skyllebøl nu. Er det nu? Du skal have skyllebøl nu. Albert! Ja? Er du klar til at få dit skyllebøl? Jeg aner ikke, hvad det er. Det skal Tim nok vise dig. Okay. Ja, alle de tøj undtagen underbukserne, og så går vi udenfor. Jo, Albert. Det skal du, det har alle gjort. Godt, vi skal til at have indviet Albert i The First Great Mansion, og det gør man altså ved, at man får et skyllebøl, og Albert er begyndt at tage tøjet af herovre. Du skal bare gå udenfor, Albert, og så kommer mig og Tim ud, okay? En af os. Fuck, det er koldt. Ja. Skyllebøl. Det du ved, man bliver nødt til at tage det som en mand. Nogle gange så er der nogle ting, som man bare bliver nødt til at gå igennem. Ja. Hvad er det, jeg skal? Som altid, et riske ægte skyllebøl her i Jylland, det er jo, at man kommer under slangen simpelthen. Nej. Og bliver skyllet. Vi har taget håndklæder og alt muligt med. Vil du ikke gerne være jyde, eller hvad? Kom så, Hans. Og du skal stå ind i 10 sekunder. Række! Det er langt ting, det er sådan en lille sprøj. Ingenting. En af os. En af os. Skyllebøl. Ja, okay, så får du selvfølgelig et håndklæde. Kom her, Albert. No. Så. Jeg er en af jer nu. Ja, du er, Albert. En af os. En af os. Ja, en det er rigtig jyde. Så kører sig kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker du bare også i 10-4 knippehjern. Yeah. Godt gået, Albert. Ind i sammen. Og det er simpelthen pappas værelse. Hey, jeg ved hvad. Jeg vidste ikke, du kom, Albert. Jeg har lige... Det er sgu hyggeligt værelse, du har. Er der plads til mig? Ja. Yeah. Der er altid plads til en homie, eller en brother, eller en sister. Ej, ikke en sister. Men en little chica. Du skal også se nogle af de andre ting. Se. Så det er cool ud. Ja. Og så er der lige en altan her. Så er der altan. Yay. Men det er vådt, godt nok. Nu får jeg våde strømper. Jeg håber, du har taget ekstra strømper med. Det har jeg faktisk ikke. Der er god luft heroppe. Det er Viborg-luften. Kan I mærke det? Det er jo faktisk idyllisk at bo. Vi bor midt ude i skoven, altså. Popper i god luft. Så er der badeværelse herude også. Ja. Sådan lampe her. Jeg er en vold lille mand. Så nu skal tage screenshots derude. Og hashtag IQ og Albert. God. Det var sødt. Flæk dine fingre. Drengene, de har simpelthen inviteret mig på Spitzel. Fin restaurant i Viborg. Yes! Bliver det godt? Du ja. Er det en god restaurant? Ja, hvor skal vi hen? Nå ja. Bare vent, Alex. Nu bliver du først en rigtig jyde, når du får det her. Du kalder mig lige Alex. Ja. Men ja, nu tager vi dig et hemmeligt sted her, Albert. En af os. En af drengene, en af os. Hvad siger du? Hvor gammel på et billede? Ja, mand, nu er vi kommet ned til Viborg, og der er gang et. Ja. Med lyserøde balloner og slem stå. Yes. Synes I ikke, pappas hus er fedt? Jo, det er fedt. Vi skal med ham hjem nu. Vi tager hjem og ser huset, okay? Kom. Yes. Sådan er det hver gang. Man må mærke, at de skal ikke, man bliver skægt. Nu er Mimi meet up. Smæk kommer rigtig meget. Så er der folk, der bare flytter. Folk, de flytter bare efter, at der er... Så er der bare mennesker, altså. Og der er en far herovre, der ikke forstår, hvad der sker. Hej, Albert. Det var fandme hæftigt. Ja, det var det. Det var noget af det mest hæftige, jeg har prøvet. Vi elsker at møde os noget, men det er fandme også... Altså, vi skulle bare ud og have noget mad og noget, ikke? Og alle jer, I er fuldt helt vejen med herinde i den her restaurant. Der står der nogen ude for vinduet lige nu og tager billeder. Nu mangler vi Tim. Tim blev væk i mængden. En kamp. Var det en kamp? Vi har fået mad nu. Og det er sgu da... Det er lækkert, dreng. Ej, hvad skete der? Fortæl. Det var lidt en uheldig situation faktisk, fordi vi bestiller jo suppen og trækker deres menu, og suppen kommer, og så er der så et hår i Tims suppe. Og Tim flipper fuldstændig ud. Jeg laver en scene. Så nu... Hælder vinglasset ned og... Folk flygter fra området. Og... Så nu er vi her, ikke, drenge? Det var lækkert. Men det er den nemme løsning. Det var også det, fordi drengene havde jo valgt at invitere mig ud på det fine og uge. Men prøv at høre, drenge, burger, det er sgu også fint. Aspars, så vil man spise overhovedet det. Det er simpelthen blevet morgen, og Anders og dem, de skal til motocross. Supercross i Herning. Supercross i Herning, og vi har haft det alt for luksus her ved Anders' hus. Yeah. Kæft, hvor jeg er glad for, at jeg må komme. Men jeg skal jo væk igen, fordi vi skal til crossløb. Ja, vi skal. Ja, og jeg kan ikke komme med, vel? Nej, desværre. Tusind tak, fordi I så med. Husk, I kan like, og jeg har haft en fantastisk tid her hos Anders. Yeah. Husk at abonnere, hvis I ikke har gjort det allerede. Gå ind og følg Anders' kanal, der kan I se meget mere om det her lækre hus. Og husk at følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr. Hey, IQ med dig. Gør det.